og velkommen til den her video, som bliver fuldstændig anderledes i forhold til det, I normalt ser fra mig. Det, som er sket, det er, at jeg smed på et tidspunkt i en video en kommentar op, som I kunne like og dislike, alt efter, om I synes, jeg skulle filme noget andet, end det, jeg plejer at gøre. Jeg plejer at lave film om et spil på en iPad, hvilket er, hvad kan man sige, relativt smal målgruppe. Det, vi kommer til at lave i dag, er om ikke andet endnu smallere end det, vi normalt laver. Men jeg synes, det kunne være sjovt at vise, hvem jeg er fra en anden side end det, som I plejer at se. Og det har så medført, at jeg sidder i bilen nu og er på vej hjem fra arbejde. Jeg har anskaffet mig et GoPro-kamera, hvilket gør, at det bliver noget nemmere at optage det, som vi skal optage. Hvis ikke I ved, hvad det er, så holder jeg rigtig meget af at være ude i naturen og lave forskellige ting og sager. Det kan være alt fra bare at vandre til at bygge ting, til at lave shelters, huler, whatever, you name it. Og det som vi forhåbentlig, jeg har aldrig prøvet det før, det som vi forhåbentlig mig og min kammerat Magnus, som vi kommer til at se lidt senere, vi kommer til at gøre, det er, at vi parkerer bilen et sted i Sverige ved en lille flod. Der er jo ikke floder i Sverige af en eller anden syg årsag, så det hedder et elv, men det er en flod. De svensker, de er, jeg tror ikke rigtig, de bliver ædru, når det kommer til sådan noget med sproget. Man kan da ikke fatte, hvad de siger. Nå, men det er, hvad vi gør, at vi parkerer bilen ved en elv, og så går vi en lille tur her fredag. Så når vi slår lejr, så bygger vi vores egen camp. Så vi har ikke noget telt med, hvilket lige pt. Der er det den 30. marts, tror jeg. Ja, 30. Jeg tror, det er den 30. dag. Nå, vi er i hvert fald lige begyndt på foråret, og det vil sige, at det ikke er sindssygt varmt udenfor. Så forhåbentlig så holder det tørt, fordi så har vi i hvert fald en chance for at holde varme i natten. Og så i løbet af aftenen, så går vi så i gang med at ligesom lave det, som hele turen kommer til at handle om. Som bliver, at vi skal bygge en tømmerflåde. Jeg har aldrig prøvet at bygge en tømmerflåde før. Og det, som jo bliver det lidt muligt besværligt, er, at vi jo ikke har nogen materialer ud over det, vi lige finder. Så hvis vi er heldige, finder vi noget flamingo, nogle vanddunke og sådan lidt forskelligt. Og ellers så må vi bare bruge det træ, som ligesom er tilgængeligt. Man må ikke bare fælde træer rundt omkring i verden. I hvert fald ikke i Sverige. Og jeg håber på, at vi kan finde noget træ alligevel, som kan bruges til det her. Hvis ikke det kan det, så bliver det meget, meget svært at gå ud med den her sommerflåde og få den til at flyde. Vi er netop krydset grænsen, og vi var så heldige at komme igennem. Selvom Magnus han er sort, så slap vi sgu forbi tollerne, og det er vi glade for. Så vi er på vej afsted. Vi siger farvel til bilen herovre. Magnus han har fundet et off-track midt ude i en svensk skov. Men 17 grader, klokken den er vel nærmest 7. Så det må man sige, det er en meget god start. Så vi kommer ned til floden, som jeg troede var helt stille og roligt. Det så viste sig, at der var rimelig meget piv på vandet, og jeg tænker ikke umiddelbart, det er super duper tømmerflod vand det her, men vi prøver at gå lidt ned og se, hvad der kommer til at ske. Så har vi fundet et sted, vi skal overnatte. Der er sgu egentlig meget pænt, synes jeg. I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling for nobody else. Den pæneste shelter, men den virker, og det er super fint vejr, så der er ingen grund til at gøre mere ud af det. Husk det vindstille. Det eneste, man skal tage højde for, det er selvfølgelig en lille smule duk fra oven, men det skal den nok klare. Så er vi i gang med aftensmenu, som ros til kokken. Et stykke kalvekylotte på spyd. Rodfrugter nede i bunden, og så en gryde, som vi prøver at koge noget vand i.
lidt gult. Det er ikke så lækkert, men det smager sikkert fint alligevel. Og selv Magnus, han er glad. Man kan ikke rigtig se ham, fordi det træ, vi har fundet, det er bare mega vådt. Men han smiler. Vi stod op, og Magnus, han er som altid pisse langsom. Jeg har fået morgenhår. Ja så. Nu er den i hvert fald i vandet, kan man sige. Tager du gå ud på den? Så vi skal ud og sejle. Så spørgsmålet bare, om vi kan komme ind igen. Jeg har fundet et magisk træ. Hvad sker der for det? Og jeg har bygget mig en lille to-personers stol her. Den er sgu meget fin. Vi skal forsøge os at lave pizza ude i naturen. Magnus, han er i gang med at rulle vores pizzadej ud. Han har forsøgt at lave en ovn herovre. Og han prøver gløder ind. Og så skal vi så se, om vi kan riste dem på en pande. Det bliver spændende. Hej gutter, endnu en gang vil jeg bare gerne sige sindssygt mange gange tak, fordi I gider følge med. Hvis I synes om den her form for video, så skriv det endelig i kommentarerne. Det er første gang, jeg laver det, så jeg håber, I kan bære over med, at det ikke er forløbet så helt smooth. Jeg synes selv, at det er blevet ok, men jeg vil bare gerne sige tak, fordi I støtter op omkring mig. Og det der med at runde 750 subscribers, det nærmer sig stille og roligt. Det bliver mega fedt. Jeg håber på, at vi snart kan spille en turnering sammen. Det bliver ikke den her weekend her, men må det ikke, der kommer noget snart. Så gå ind og følg med på Snapchat, så kan du altid holde dig opdateret på, hvornår der sker noget.